Lokalhistorisk Forening, de har en hjemmeside. Jeg ved ikke, om den stadigvæk er lidt nede, fordi den er under reparation. Men ellers så er det 3x og .vlf.nu. Der ligger en utrolig masse spændende ting inde på den hjemmeside. Men jeg er bange for, at den ikke lige virker i øjeblikket. Hvad siger du, Hans? Jeg har ikke set den. Nå, okay. Sidst jeg var inde, der var den under reparation. Så Mathias, hvor er han henne? Så kommer den alvorlige del. Ja. Hvis du skal optage. Okay. Alt det teknik, det er utroligt. Man behøver ikke engang at have forlængerledninger eller noget som helst med. Alt det fungerer elektronisk efterhånden. Godt. Jeg har skrevet, at det skulle være et foredrag om Vallensbæk-historie fra bondesamfund og så til bysamfund. Og jeg har skrevet, at det var fra 1940 til 75. Det er svært at begrænse, men jeg var nødt til lige at ændre det til 78, for så skal jeg ikke få skæld ud, fordi jeg har brugt nogle enkelte illustrationer, som er ældre eller yngre, end 75. Igen, Vallensbæk Lokalhistorisk Forening. Til dem, der ikke ved det, så har Vallensbæk Lokalhistorisk Forening, de har en Facebook-gruppe, der hedder Vallensbæk Nostalgi, og den har nu passeret 1000 medlemmer. Der er der mulighed for at kigge på, hvis der er noget, der er interessant. Man har mulighed for at lægge gamle billeder ind. Hvis man skulle lægge ind med nogle gamle billeder og gerne vil fortælle andre om sin barndom tilbage i tiden. Sort-hvid eller farve, det er ligegyldigt. Og igen, det er foreningens hjemmeside. Vallensbæk Sogn i 1940. Antal indbyggere 676. Sognerådets budget var 53.000 kroner. Sognerådet bestod af en gårdmand, en købmand, en tømrermester, en statshusmand og en arbejder. I 1940 så er Vallensbæk stadigvæk et bondesamfund. Men nogle af markerne er blevet til gartnerier og frugtplantager. Overfor Store Vejlegård, på Vejlegårdsvej, der lå en svinefarm for eksempel. Udviklingen foregår først og fremmest nede ved stranden. Nordmarken er død, det er landbrugsområdet. Ved den gamle Køge Landevej, det er den, der nu hedder Bækkeskovvej, og hvad hedder den? Nej. Det er den rigtig gamle Køge Landevej, før at den anden Køgevej blev lavet. Men det er Bækkeskovvej, og så forsinkelsen, hvad hedder den? Risingvej? Risingvej, ja. Det var den oprindelige gamle Køge Landevej, som bugtede sig igennem det sjællandske landskab, indtil 1934. Der lå et garveri, og et mærvelværk, og et vaskeri, og en række huse, for det er jo klart, det var langs med trafikårene, at husene lå. Og langs den nye Køgevej blev der bygget huse, og her blev der også lavet et cementstøberi. Så står der arbejdernes 1 uges sommerferie fra 1938 og 2 ugers sommerferie senere hen, starter en ferieindustri. Og det bliver forløberen til sommerhusområdet nede ved stranden. Tænk sig folk, de cykle og alt muligt andet. Ud til Brøndby Strand og sågar Hvidovre, Brøndby Strand, Vallensbæk Strand, for at komme ud og bade i det friske, dejlige, klare vand. Det er ikke bare løgn. Jeg har selv oplevet det. Nede for enden af Sandvejen. I landsbyen er der på det her tidspunkt 2 købmænd, og ved Køgevejen er der nu 3 købmænd. Jeg prøver lige at præsentere sådan ganske kort noget af den der industri, der var om sommeren i Vallensbæk. Og det er selvfølgelig det, der hedder Vallensbæk Plantage. Man kunne leje nogle hytter, og derudover så kunne man også leje telte, eller man kunne selv få lov at stille det telte op, mod betaling selvfølgelig.
Og min sanden om ikke også, der blev lavet et etablissement, der blev kaldt for Den Grønne, Vandelsbæk Plantage Lejrplads. Og det var selvfølgelig det store samlingssted, specielt om sommeraftenen. Der foregik mange sjove ting. Der var også dans. Der var fest. Ja, der var fest. Og her har vi et eksempel på store fester i Den Grønne. Og hvad var det for nogle fester, man holdt dengang, typisk i et landbrugsområde? Det var der høstfest. Så her der er et billede fra høstfesten i 1942. Så bliver vi lidt ved den gamle Køge Landevej, eller Bækkeskovvej. Her har vi et eksempel på noget af det, der dukkede op. Vandelsbæk Trælasthandlen i 1950. Den vej, vi kan se her, den hedder Broholmvej. Og det byggeri, der er her, det var Ingolf Wille Nielsen. Han byggede et lille dobbelthus til sig selv, sin familie og sin gamle mor. Og de boede der. Og selve det, han købte, det var faktisk et nedlagt mærvelværk. Der er en lille bit smule tilbage her. Tidligere der var der nogle store vandområder, hvor man gravede mærvel. Der var en pram dernede med en gravemaskine på, og den kunne vælte op i nogle tipvogne, og tipvognene, de kunne så køre op og endte herop. Jeg tror, den der må være en tilbygning siden, men de kørte så op i denne her, og der kunne de læse ned i lastbilerne. Mærvel. Det var stoppet, da jeg var barn, som jeg kan huske det. I min barndom, der rendte der køer og heste herude på marken. Og man havde fri udsyn helt over til Lille Vejlegård. Der var ikke andet end græsmark. Her er vi samme billede fra Vandelsbæk Trælasthandlen, ca. 1960. Og der kan I se, der er kommet en helt ny bygning på. Det må have givet godt at være trælasthandler. Og så har vi også fået Ringvejen. Her er et billede, et vinterbillede fra 1951. Og det var det garveri, der lå derovre i sin tid. Det blev lavet om til Litex, en tankfabrik, som lavede et eller andet, der hed på et fint udtryk, kanikenan. Og det var sådan et stivelsesmiddel, som man brugte i tandpasta og skosværte og hvad det hedder alt sammen. Og der duftede jo selvfølgelig af til at tang. Det kan vi ikke komme udenom. Og her har jeg så et luftbillede af Litex. Jeg gætter på, at det er fra 52-53, fordi man kan se, at Ringvejen er endnu ikke kommet på. Og jeg synes jo, at det er et spændende billede. Ikke alene fordi det er Litex, men også fordi I kan se det hus, der er der. Det var der, hvor jeg var fotograferet i 1941. Og tænk, det ligger der endnu. Det har været brugt som kantine og administrationsområde og alt muligt andet. Det andet hus, der ligger der, det er revet ned, og det her, det er også revet ned. Og herover der kan I se det gamle stråtægte hus, som stadigvæk ligger på hjørnet af Risingevej og Vejlegårdsvej. Det hed i gamle dage Vejlehuset. Og der ligger også noget andet der, som stadigvæk er der. En bunkerlov, som det hed, der hedder Pax. Den ligger der stadigvæk. Her har jeg så sakset et luftfoto af Vandelsbæk Strandområdet. Og det man kan se, det er, at Ringvejen er ikke færdigbygget endnu. Her ligger Litex. Her har vi den nye Køge Landevej. Og her har vi den gamle Køge Landevej, Bækkeskovvej, som løber over i Risingevej, og her der går Vejlegårdsvej op. Og her er Sandvejen. På det tidspunkt, der havde linje 121 bussen inden fra Valby station, den havde endestation, den til Vandelsbæk, på Sandvejen. Og sidenhen, så fik den endestation herovre på Trekanten. Der er nogle sjove ting, Hans lige bidt om. Kan du se den bygning der? Det er det gamle bageri, der var der på hjørnet, som Clara Jensen, eller hvad hun nu hed, hun var enten bestyrer eller ejer af det. Og hun boede i det der hus bagved på den store grund der, på polsk, sammen med en, der hed Grant. Og det var ham, der havde Grants kaffebar ude på Køgevejen. Den ligger der. Det vi har her, det er en villa, der lå der dengang, hvor der nu er cykelhandler.
Og I kan se, Kiosk Puk er lige bygget. Så er der Købmand Sørensen, og så er der Grands Kaffebar. Og så kan I øvrigt se her, der har vi Bækkeskovvej. Her har vi Kokkedalsvej. Frydendalsvej er ikke bygget endnu. Højstopvej. Og hvad er nu, den hedder? Svanholmvej, er det rigtigt? Og Selsøvej og Egholmvej. Og prøv at se heroppe bagved, bar mark. Her har vi et andet billede, som jeg har sagt så inden fra vores hjemmeside. Jeg mener, det er Jan Eriksen, der har lagt det ind. Det er så et gammelt lutfoto. Og det, man kan se her, det er, at nu er Ringvejen færdig, og vi har Vejlegårdsvej. Så mit gæt, det er, at det er sådan cirka fra 1970. Og det, man kan se her, det er, at den store trekant der var mellem Vejlegårdsvej og Ringvejen, er stadigvæk bare. Der er begyndt at blive bygget på Svendstrupvej og på, hvad er nu den hedder den anden? Vemmetoftevej. Det er nemlig rigtigt. Det er rart, man har nogen, der kan hjælpe sådan noget kniv med huskeren. Og så, så er der, jeg kan huske, som knægt, jeg boede jo her ved sommerhus ved den der flagstang. Som knægt, så kunne jeg gå herover og flyve med svævefly, så sådan noget, man trækker op med en snor, og så, når den blev sluppet fra snoren, så drejer den venstre om. Og så man var heldig, så blev den inde på græstrekanten der. Og jeg kan huske, at der var et lille hvidt hus med en masse børn omkring altid der. Jeg tror, de hed familien Jacobsen. Men nu kan vi se, at her er Frydendalsvej, den er blevet etableret, og her, det er Kokkedalsvej. Så kommer vi op til landsbyen. Dengang var der ikke noget, der hed kafeteria. Så det vildeste, man havde, det var fru Bannemanns ishus. Det var samlingsstedet for børn og unge. Helt fra 30'erne. Du lyder som om, du har været med. Jeg har været der, ja. Men jeg har været der før ishuset blev til. Okay. Der solgte hun ud fra sit soveværelsesvindue. Tak. Ja, hvorfor ikke? Når vi så snart klokken ringede over på skolen, den gamle skole, Ja. Ja. så lukkede hun soveværelsesvinduet op. Ah. Og der havde hun slik. Ja, jeg kan sige så meget som, at jeg kan ikke selv erindre, at jeg har købt noget ved det ishus der. Men da det lukkede, så lige over på den modsatte side af vejen, der blev oprettet et ishus. Og der er jeg kommet. Nej, og jeg har været et sted mere også deroppe i byen. Vandsbæks gamle gadekær, som det lå i 1940, som vi kan se, det lå lige ud til bygaden, og så har vi, undskyld, det var ikke den, vi skulle. Nu gik der ged i det. Der var det. I kan se herovre, der har vi så fru Bannemanns iskiosk, og her, der har vi altså det gamle gadekær, der lå lige ved bygaden. Og det er heller ikke den oprindelige. Den oprindelige placering har faktisk været længere inde midt i Vandsbæk landsby, hvis vi går tilbage til 1700-tallet eller sådan noget. Og jeg ved ikke, hvornår det blev fyldt op, det hænger anelse om. Så har vi et lille kig ind i Vandsbæk Kirke fra 1940, og lægge mærke til en sjov ting. Stor og dejlig kakkelovn til at fyre op med om vinteren. Og så en ting mere, det er, at der går endnu over 30 år, før man får ordnet det sådan, at vi kan se alle de smukke, gamle kalkmalerier. Det her, det er inde fra midten af Vandsbæk landsby. En mand, der hedder Andreas Lassen, han er ved at harve, fordi midt inde i Vandsbæk landsby, der lå som en marker stadigvæk. Og det her, det er et billede fra 1942. Det er der, hvor Vedbækken ligger nu. Så har vi også et sjovt billede fra bygaden i 1944. Det var ikke unormalt om vinteren, at bækken gik over sine bredder. Og det er Holger Larsen med sin rutebil nummer 2. Og som I kan se, så er det i krigstid, lygterne vender den forkerte vej. Det var jo stadigvæk forbudt at have for meget blus på. Så har vi hele det ildsprudende Vandsbæk Vejvæsen i 1952, bestående af far og søn. Og
Jeg ved ikke, om der er mange, der kan huske ham eller opleve ham, men han var jo altså også en spændende personlighed. Christian Molberg, oprindelse af Store Vejlå, eller det man også kaldte åmand. Fordi lige så vel som vejene skulle vedligeholdes, så skulle vandløbene jo også vedligeholdes. Og det var Molberg, som skulle sørge for det. Og han gik altid rundt i træsko eller træskostøvler, og så i sådan et lidt slidt arbejdstøj, og så havde han en kasket med en helt sort blank skygge. Jeg husker ham lige så tydeligt, og jeg husker også hans grove stemme. Ej, jeg er næsten nødt til at fortælle, at jeg har oplevet ham som barn. Han kom ind til købmand Sørensen, og over i venstre side ved indgangen, der stod der 2 store tønder. Den ene, der var der kryddersild i, og i den anden, der var der spejsild i. Store islandske, og jeg skal hilse at sige, sildene var meget større dengang, end de er i dag. Meget større. Og så havde købmand Sørensen, han havde 2 ekspedienter. Den ene, det var den yngste, jeg tror han hed Svend. Han var søn af en, der hed August Nielsen, som boede nede på Sandvejen. Og den anden, jeg mener, han hed Jønsson. Han var mørk krøllet hår, og så kom han enten fra Lolland eller fra Fyn, fordi han var lidt syngende i sproget. Så skulle Molberg, og han skulle så have en stor spejsild. Og Jønsson, han står der og hiver op, og hiver op, og hiver op. Og den gamle, han står bare og siger, jeg sagde en stor sild. Og så svarer den unge mand her, de er skudt større, jo, Molberg. Og så måtte han jo nøjes med det. Det her, det er så et lille vy fra Vandsbæk landsby 1957. Et billede, der har været i Hus og Hjem. Jeg kan godt huske, der var noget, der hed Hus og Hjem. Og det, vi har til venstre, det er selvfølgelig, smeden Køng Iversen. Og han har noget sjovt på hovedet. Det var, fordi han var hobbybiavler. Så han er nok kommet fra bistaderne. Og jeg ved i hvert fald... Undskyld, så tager vi lige klikket tilbage igen. Nu gik den galt. Der. Jeg ved i hvert fald, at den lyshårede pige der i midten, hun eksisterer stadigvæk. Hun er medlem i bestyrelsen i Lokalhistorisk Forening. Så sådan er det. Og det her, det synes jeg, det er sjovt at vise. Det er et luftfoto af Vandsbæk i 1953. Og prøv en gang at se landsbyen, der ligger, og så prøv at se markerne ud fra landsbyen. De deler sig fuldstændig som en lavkage hele vejen ud. Det samme mønster, som der blev vedtaget og gennemført i forbindelse med udskiftningen i 1786. Men tænk så, man stadigvæk i 53 og endda år senere kan se det lige så tydeligt. Og hvis der er nogen, der vil orientere, så kan vi se, at Vandsbæk Kirke ligger der. Og her ligger så den gamle Torvvej, den vej op. Og heroppe, der ligger så Albertslund og Albertslund station, det kan I nok se. Og hele det område her, det er det, vi i dag kalder Nordmarken. Ja, sådan er det. Så har vi et nybyggeri i Vandsbæk. I 1955, der bygger man Vandsbæk skole. Om den blev taget i brug i 55 eller i 56, det må jeg ikke hænge mig op på. Der er lidt forskellige opfattelser af det. Fint. Jeg var også med til indvarsen. Okay, godt. Det er rart at få noget support. Og så kan man sige, hvorfor var det nu nødvendigt at bygge en skole i Vandsbæk, for man havde jo en i forvejen. Og det kan vi så se her. Hvis vi kigger på befolkningsudviklingen, så kan vi se, at i 1940 der er der 676 indbyggere, og i 1955 der er vi oppe på 1184. Det vil sige, at nu er vi tæt på en fordobling. Og det resulterer jo selvfølgelig i, at så bygger man den nye skole i Vandsbæk i 1955. Men hvis vi så kigger på, at fra 1955, 1960, 1965, højsa, så er det 2,5 gange mere eller sådan noget lignende. Så bliver der altså brug for noget mere boligbyggeri. Og den første, der kommer på, det er Egerholmskolen i 1966, fordi udviklingen dengang først og fremmest var nede ved stranden. Og så 3 år senere, så må man i gang med at bygge skole op i Nordmarken, for nu er der fut i fejemøjet ved udbygningen op i Nordmarken. Og så endelig, så blev der bygget i 68 en kombination af noget, der hedder Vandsbæk Gymnasium og Statsskole,
som så blev nedlagt 20 år senere. Jeg ved ikke hvorfor. Det er pyt med det. Det har ikke noget med historien at gøre. Du sagde, at vi gik fra bondesamfund og så til bysamfund. Og så må det være logisk at fortælle lidt om det bondesamfund, som der var dengang. Alle gårdene, de havde et nummer fra gammel tid, og efter 1786, eller hvornår det var, så fik de også matrikelnummer. Og så kan I se, der ligger præstegården her, den er fotograferet i 1954, og den hedder selvfølgelig matrikelnummer 1A. Sådan har det altid været. Præstegården var den første i landsbyen. Og 1A, det betyder bare, at det er hovedparcellet. 50 hektar. Hvis der er nogen, der ikke kan regne i hektar, men kun i tynde land, så er den nemmeste måde, det er gange med 2 og trække 10% fra. Så det vil sige, 2 gange 50, det er 110% fra, det er 90 tynde land. Så er den ordnet. Værsgo, så kan I regne, når vi kører videre. Så har vi præstegården her fra 1948, et lidt andet syn. Og det vi kan se her, det er, her ligger den originale ældste købmand i Vallensbæk, som fungerede i hvert fald frem til 1940. Vi kan se heroppe, der ligger Højrupgård. Det er nogle helt andre bygninger, end der er i dag. Og her, der har vi et gammelt bondehus, som blev bygget om meget. Oprindeligt er det den gamle Toftegård, som dengang lå inde midt i Vallensbæk landsby. Og så i 1786, der måtte de flytte ud af landsbyen. For dem, der lå inde i midten, de kunne ikke komme til at dele et afkagesnit på samme måde som de andre. De måtte ud. Hvad vil jeg ellers fortælle? Jo, jeg vil lige fortælle sådan en lille en dernede. Prøv lige at lægge mærke til det der lille stykke. Den hedder Dejnelodden. Og prøv at se her, der er så Vallensbækken. Vi kan ikke se, hvor du drejer hen herfra. Nå, var jeg i vejen? Dejnelodden, det er den der. Ja, helt deroppe, ja. Og hvorfor nævner jeg nu Dejnelodden? Det er fordi, at den pudsigt nok hed nummer 2A. Og nu kommer der noget her. Og hvad tror jeg det er? Det er selvfølgelig 3A. Det er Enghavegård. Og der er altså noget specielt omkring præstegården, Dejnelodden og Enghavegård. Enghavegård har aldrig nogensinde været en selvejergård. Det var en forpagtergård, ligesom præsten forpagtede sin jord ud. Og det var fordi de 3 ting, præstegården, Dejnelodden og Enghavegård, var ejet af noget sammen med kirken, der hed den Nissenske Stiftelse. En eller anden velhavende embedsmand i 1700-tallet. Og det må være årsagen til, at Vallensbæk Kirke i mange år blev kendt for at være Danmarks rigeste kirke. Det var fordi, man havde jo et godt underlag til at føre kirke på. I øvrigt så denne her, herr Nissen, han ligger sammen med konen begravet i et specielt kapel med direkte adgang, når man kommer ind i Glostrup Kirke. Så har vi nummer 4. Det var Engbjerggård. Jeg kan huske første gang, jeg så navnet Engbjerggård, så tænker jeg, hvad fanden at kalde det Engbjerg? Der er sgu da ikke nogen bjerge i Vallensbæk. Hvad er det for noget sludder? Men jeg kan fortælle jer så meget som, at hvis man går derud, hvor Engbjerggård lå i gamle dage, hvis man kører af Vallensbæk Torvevej nede fra Ringvejen og passerer Toftegård på venstre hånd, så ligger der ligesom en skrænt op på højre side. Og deroppe på skrænten, der står der nogle gamle, blandt andet rødbøge. Og de stammer fra den gamle have, som var til Engbjerggård. Og jeg har prøvet en gang at krave op af skrænten og stå deroppe og kigge ned mod Vallensbæk landsby. Og tænk, når man står der og kigger ned, så er det fuldstændig som om, at Vallensbæk landsby ligger nede i en dal. Så giver det jo god mening at kalde det for Engbjerggård. Det er nummer 5. Stjernegården. Nu vil jeg lige sige ting omkring også de der matrikelnumre. Jeg synes jo, det er interessant, at det er derfor, jeg tager dem med her. Det er fordi, at der, hvor I bor, der kan I gå hjem og se, om det nu er en lejlighed eller en ejerlejlighed. Det skal være en ejerbolig, ellers kan I ikke se det. Eller et hus. Prøv en gang at lægge mærke til matrikelnummeret, I har. For matrikelnummeret, det fortæller lige præcis,
hvilken gårds jord jeres ejendom ligger på. Jeg bor selv i Vejlegårdsparken og gik ind og kiggede, og der står, at den har matrikel nummer 3A med flere. Det betyder, at faktisk så ligger Vejlegårdsparken, hvor jeg bor i hvert fald, ligger på noget jord, der engang har tilhørt Enghavegård. Det er lidt pudsigt. Så har vi så Stjernegården, fotograferet i 1955 med et luftfoto. Og det vi kan se herover, det er rent faktisk Engbjerggård, der ligger der. Og det vi kan se heroppe, det er den gamle Brøndbyvej, hvor der lå 5 husmandssteder, som var pillet ud af præstegårdsjorden. For dengang i 20'erne, da man skulle lave husmandssteder, så måtte man jo finde nogle frivillige til at aflevere jorden eller sælge den. Og præsten, han var den, der var nemmest at vride om ryg på, for det var jo en stiftelse. Så selvfølgelig må den være foregangsmænd og udstykke nogle husmandslodder. 5 stykker, og nogle af dem ligger der stadigvæk. Hvorfor hedder det Stjernegård? Hvorfor det Stjernegård? Aner det ikke. Ingen anelse. Jamen, jeg kan godt forstå, at du spørger, men me not know. Prøv lige at se det her. Tro det eller ej. 1963. Hvor lå Stjernegården i øvrigt? Jo, den lå som en på Toftevej, og sådan lige skråt bag ved Vandsbæk skole. Man kan stadigvæk se nede på venstre side af Toftevej, der kan man se nogle høje træer, som stammer fra haven, dengang at Stjernegården lå der. Jeg synes, det er utroligt. 1963 med heste. Så har vi en gård mere. Det er selvfølgelig nummer 6. Det er Toftegård. Og det, der er interessant, det var, at Toftegård, som jeg sagde, lå oprindeligt inde i landsbyen. Men det var så en af dem, der var nødt til at flytte ud, fordi man kunne jo ikke lave lavkagedeling inde midt i landsbyen. Og det, der er interessant, det var med Toftegård. De må have været på spanden på et eller andet tidspunkt, fordi Toftegård var en af de gårde, som meget hurtigt blev udstykket i nummer 6B og nummer 6C. Hvad var? Hvad? Nå, okay. Er det der, du har stjålet æg? Nej, vi kalder den Gersens gård. Nå, okay, ja. Det der, det er så den yderste af de der blodder, og det er den, der hedder 6B, og det var den, der først blev solgt fra. Det var det yderste stykke, og det lå helt ude til Brøndby, det hed Brøndby Vester dengang, helt på grænsen til Brøndby Vester, der lå det. Og i dag, der ligger der en børneinstitution lige nøjagtigt der, hvor Nødebo lå. Ja, den har heddet mange. Det var fordi, den blev solgt mange gange. Så kom den til at hedde Fidusenborg. Det er nemlig rigtigt. Og i øvrigt, så rev man den ikke ned i sin tid, den skulle rives ned. Man brugte det som en brandøvelse, man satte ild til den. Ja. Det her, det er så matrikel nummer 6C. Og det vil sige, at det var så nummer 2, der blev udstykket fra, Toftegård. Altså først Toftegård, det var A, og så B, og så C. Og på den måde, så var efterhånden Toftegård blevet halveret i areal i hvert fald. Tofte Mosegård, den lå nogenlunde der, hvor golfklubben, de har deres hus og alt det der i dag. Hvad var? Ja, træerne er der endnu. Yes, det er nemlig rigtigt. Og det er typisk der, når de der går væk, så er der ofte noget tilbage af de gamle haver, som man kan se, det var der, de var. Ja. Gammelgård, nummer 7. Og som man kan se, det har været virkelig en stor gård. 110 hektar gange 2, det er 220 minus og så videre. Det vil sige 200 tønder land. Der har godt nok været en stor gård. Og Gammelgård, den lå nogenlunde, hvor tennishallen ligger i dag. Og alt det der store træer og alt, der er der ved siden af cykelstien mellem, tennishallen og idrætscentret, det er den gamle have til Gammelgård.
Så er der en ting mere her. Det er revet ned, hele muligheden. Det er nemlig Højegård. Ja, det er godt, I siger det, fordi det er nemlig rigtigt. Alt det andet, det er væk. Stuehuset, det var det sidste, og det blev ombygget i 1956, tror jeg det var. Og laden, den ligger der stadigvæk. Den er helt fra 1926. Så det var ikke længe før, den fejrer 100 års jubilæum. Et lille kuriosum. Køerne fra Højegård trækkes til græsning i mosen i 1955. Så har vi en gård mere. En stor en. Korsagergård. Her har vi høsten på Korsagergård. Er det rigtigt? Herligt. Ja. Det er Korsagergård i 1943. Altså, sådan var det også i min barndom. At når så der var høst på gårdene, så trak man hele familien til for at hjælpe med høsten, fordi det var jo nødvendigt. Man kunne ikke nøjes med den sædvanlige 2 karle og en pige. Der var noget mere til. Aner det ikke. Meget bekendt har vi navnene. Meget bekendt, så har vi navnene på dem begge to. Jeg er ikke helt sikker, men jeg alligevel tror, det endte med, at de bliver ægtefolk, de to der. Kan det passe? Nej, det gjorde de ikke. Nå, okay. Det er ikke vores far. Nå, okay. Så fik vi aflivet den. Så er der en gård mere. Nummer 10, Pilehavegård. Igen en pæn stor gård, 100 tønder land. 90. Og her kan vi se den fra bygaden. Stadigvæk i bygaden, der er et minde om, der lige over på den anden side af bygaden, der ligger der noget, der hedder Pilehavehus. Åbenbart, som man har døbt det hus efter det der gamle Pilehavegård. Og hvor lå Pilehavegård? Den lå lige på hjørnet af bygaden, på venstre side af bygaden og Vejlegårdsvej. Så har vi nummer 11, Mariehøj. Og som I kan se, så Mariehøj på et tidspunkt i 1887 blev lagt sammen med matrikel nummer 13. Og den der lade, der er der, den kan jeg også godt huske. Undskyld, nu røg vi lige for langt igen. Nej, hvad er det for noget ævl? Den lade, der ligger deroppe, den kan jeg også godt huske som barn. At den lå lige der, hvor bygaden knækkede og gik ned til Vejlegårdsvej. I øvrigt, så var det jo ikke Vejlegårdsvej i gamle dage, den gik ned til. Det var landevejen til Vridsløse Lille. Ja. Så har vi også et sødt billede her. Kartoffeloptagning på Mariehøj. Vi kender navnet. Vi ved ikke, hvem der sidder bagved, men de to foran kender vi altså navnet på. Og den ene, det er altså Karen Svendsen, der boede på Engevej, og den anden, det er Anders Andersen, som efter sigende skulle være bondekal og bo på et værelse på gården. Her har vi Mariehøj set fra vest. Og den der hvide bygning, der ligger med Storkereden op ovenpå, deroppe, den ligger der endnu. Og tro det eller ej, jeg kan huske som barn, at der var Storkerede. Og jeg kan huske, at jeg har været ude og se i Valsbæk Mose, se Stork Langeben vandre rundt ude i mosen. For der var et fødegrundlag til sådan en dengang. Eller flere måske. Så har vi en gård mere her. Det er Tjørnagergård. Og som I kan se, den har også været lagt sammen med noget. Nemlig med nummer 14A omkring 1850. Her har vi et andet billede af Tjørnagergård. De var så uheldige, at på et tidligt tidspunkt, jeg tror allerede det var 1915-20 eller sådan noget lignende, så brændte udlængerne. Og så gik man over til gartneridrift først og fremmest i stedet for. Og her har vi så et eksempel på
de der store områder med gartnerier og masser af det. Og det vi kan se oppe i hjørnet her, det er så Kirke Bredegård. Ja. Og det der er interessant, det er, at her lå på det her, det var jo også, den gamle Torvvej. Og her, der lå altså også en række husmandssteder på vejen op af Torvevejen. Og det første, der røg, det var det der. Det deroppe, det røg i forbindelse med bygning af motorvejen. Og det andet, det lå, jeg ved ikke, om det stadigvæk er der. Er det væk også nu? Ja. Det lå lige op ad motorvejen. Nu er der lavet en fin cykelsti rundt om og ned og rundt og alt det der, for at komme til Nordmarken. Undskyld, ja, det er rigtigt, det var jernbanen. Ja, selvfølgelig, det var jernbanen. Så har vi noget, der ligger inde. Formodentlig er det en rest af en gammel gård, som stadigvæk var der. Og tidligere, der blev det kaldt for blomstereksporten, fordi at der kunne man komme op, der var nogle drivhuse, man kunne købe blomster, man kunne købe dit, og man kunne købe det. Og så ligger der stadigvæk inde i Vallensbæk, men uden bygningerne. Der er kun selve hovedhuset her tilbage, stadigvæk. Her, hovedhuset. Det der, det er væk, og her kan I se Vallensbæk Kirke. Og det er så den, der hedder Kirkebakkegård. Og den er altså også blevet gjort mindre, fordi den er udstykket til noget andet. Så kommer vi lidt ud af Vallensbæk Torvvej. Og her, der har vi på venstre side matrikel nummer 14B. Det er Krudtgården, cirka 1-12 hektar. Jeg skal lige sige, at alle de her dejlige billeder, vi har fra 1954, de stammer, så vidt jeg husker, var han pensioneret skolelærer og boede i Tostrup. Han hed Knud Hansen, og han cyklede rundt på Vestegnen og dokumenterede alle gårdene, ikke alle, men en forfærdelig masse gårde her på Vallensbæk. Og vi må være så glade for, at han cyklede rundt og gjorde det. For alle de her billeder fra 1954, de stammer fra denne Knud Hansen. For ellers så havde vi ikke haft ret mange billeder af gårde i Vallensbæk. Så det var dejligt. Der var vi heldige. Lige over på den anden side af Krudtgården, der lå Karl Rasmussens gård. Og hvor lå de to gårde? Det nærmeste, jeg kan sige, det var, de lå nogenlunde der, hvor rundkørslen er i dag. Og hvad er det, den hedder, den vej, der går op til rundkørslen? Lige før man kommer ud til Vallensbæk Torvvej. Ja, hvad er nu, den hedder? Hvad var? Nej. Se, der er sådan en lille hjælpemiddel. Nordmarks Vænge, ja. Ja, så de lå der, hvor lige før rundkørslen på Nordmarks Vænge. Det er godt nok, at hukommelsen svigter, så kan man lige lave det lille nummer der. Og så har vi så nummer 16, Kirke Bredegård, og den ligger der sørme endnu. Og så her, matrikel nummer 18A, Store Vejlegård, set fra sydvest. 83 hektar. Det har været en virkelig stor gård. Det har det sikkert også været. Men historien er, at Store Vejlegård lå lige midt inde i det, der i dag er i Vallensbæk landsby. Og de kunne jo så ikke få noget jord. Og det var således, at når man fordelte jorden i 1786, så ville dem, der boede, så de kunne få en del af lavkassen i det. Det var selvfølgelig nummer 1. Og så var det bare ærgerligt for dem, der boede inde i midten. Og der var det sådan, at Store Vejlegård var en af dem. Og dem sendte man ned til stranden. Og fordi de kom ned til stranden og den lidt dårligere jord, så måtte man jo kompensere med, at de fik betydeligt mere jord, end de ellers skulle have haft. Man målte jo også på, hvor meget jorden var værd til at dyrke på. Og så en lille interessant her, oppe i Nordmarken, der lå der en lille gård, der hed 22A, Virkelyst.
Og det, der er sjovt, det er, at der er ikke ret meget tilbage af noget som helst efterhånden. Jeg glemte lige at sige, Vejlegård, hvor lå den? Den lå jo faktisk lige på Vejlegårdsvej, der hvor vi har Amalieparken i dag. Og der er stadigvæk nogle af de store træer tilbage fra haven. Det er Virkelyst. Og det, der er interessant, det er, at huset til Virkelyst, som en af de få, eksisterer stadigvæk på adressen Syvøjvænge 266. Så har vi Plovmandsminde, som lå oppe i Nordmarken. Og hvor lå så den oppe i Nordmarken? I kan forestille jer, bag ved Lidl, foran hollænderhusene. Og jeg mener stadigvæk, omtrent ud for Nilkevængen, der er stadigvæk nogle træer og sådan lidt. Der omtrent lå den. Skal vi holde en lille kvarters pause? Ja, så holder vi pause et kvarter. Hurra, så havde jeg ret. Men i hvert fald, så kan vi konstatere, hvis I ser derovre, det der, det skulle så være Hyttebovej. Og her ligger, jeg mener, at det var Samsøs gartneri, der lå her. Og det er meget interessant. Prøv at se dengang hegn, der er der. Det var ind til Brøndby Kommune, så det er kommunegrænsen, der ligger lige der. Og jeg kan sige så meget som, at det hus, der ligger der, og det hus, der ligger der, de eksisterer stadigvæk. Hvorimod det andet der med drivhusene, det måtte lade liv i forbindelse med Vandsbæk Torvevej. Her har vi så et andet billede fra 1955, og Hyttebakkevej, det har så været den, der er gået her. Og her har vi så Selsevej, og herovre bagved, hvor vi ikke kan se, der ligger Skærsøvej, og her har vi så Hyttebovej. Og jeg mener, det er det hus der, og det hus der, de eksisterer stadigvæk i ombygget form. Så skal vi kigge lidt på købmænd. Her er et billede af den store købmand i Vallensbæk, og det her billede det er fra 1962. Men ellers er købmandsbutikken, den er jo bygget først i 1900 af, Christian Pedersen, skummagersønnen Christian Pedersen. Ja. Har du trykket igen? Det var det skrækkeligt. Det er det der med, det hedder finger trouble på dansk. Eller også er det på engelsk. Men i hvert fald her er den store købmand. Og så kan jeg sige, at der var jo så også den købmand, der lå på Bygaden. Og jeg ved ikke helt præcis, hvornår den lukkede, men den eksisterede i hvert fald frem til 1940 eller sådan noget lignende. Men det var Vandsbæks ældste og oprindelige købmand. Den anden købmand, man havde heroppe i Vandsbæk, det var så lige ved indgangen til landsbyen. Det var hjørnet, Asta Larsens købmandsbutik. Og prøv lige at se det der lille... for helvede. Ja, det er mine fingre, der er for tykke, så enkelt er det. Jeg har samme problem, når jeg bruger mobiltelefonen. Det er godt, der er stavekontrol på, når man taster forkert. Det der ishus, der ligger der, det kan jeg huske, at der har jeg også været. Og så er der lige en sjov ting med Asta Larsen. Det var, at hun var gift med buschaufføren, hr. Larsen. Og det, der var interessant også, det var, at det kommer vi tilbage til, hr. Larsen, han kørte jo på sine ældre dage med Hvidovre-bilerne til mellem Vandsbæk og Hvidovre. Og, ja, det var den oprindelige busforbindelse, fra han startede, og det var altså, til Hvidovre. Og den havde så holdeplads lige overfor, så han kunne lige gå hjem til fruen og få en kop kaffe. Så har vi en købmand nede på Køgevejen. I dag der er der et ejendomsfirma i den bygning. Men i hvert fald gammelt er det. I kan se, de reklamerer for persil, og det der, det er vist Starøl, og det der, det er Hof.
Og starten gik jo nedenom for mange år siden. Så har vi et billede der, og det er jeg lidt stolt af. Det er mit eget. Jeg var så heldig i 1962, der fik jeg råd til et rigtigt fotografiapparat, en Foldlander, hvor man også kunne tage farvebilleder. Før havde jeg bare haft sådan en akvaklak med sort-hvide billeder. Men af en eller anden mærkelig grund, så var jeg nede og fotografere på Køgevejen. Og det har jeg så siden glædet mig over, at jeg har det billede. For det vi kan se her, det er Grants Kaffebar. Der ligger lige så nydeligt der. Og så har vi Købmand Sørensen, Ejner Sørensen. Og købmandsbutikken, den var jo spændende. Når man kom ind ad døren til venstre, der var der de der 2 store tønder med de her store, mægtige store islandske sild. Enten i krydret form eller i spejesild. Og oppe under loftet, der hang der træsko og træskostøvler og vandkander og en masse isenkram. Og så var der jo så bag ved ekspedienterne der var jo sådan skuffer i selve disken, og der var bagved, og hvis man skulle have noget petroleum, så smed man bare dunken op. Det var en metaldunk op på disken, og så gik de ud i baglokalet og fyldte den op og kom tilbage. Jeg kan ikke huske, at de havde nogen kødvarer, men muligvis havde de noget rødvarer i form af bacon. Jeg er ikke sikker, fordi så... Nej, nemlig, når man gik til højre, så kunne man komme igennem en dør, og derinde bagved, der huserede 2 damer. Den ene, det var fru Jensen. Det var faktisk hendes mand, der havde bygget selve bygningen, men han gik ind og døde meget hurtigt. Og fru Jensen der, hun var der og ekspederede i den her Victualiebutik sammen med, jeg mener, det var en plejedatter, der hed Vita. Men altså, det var sjovt. Der kunne man så gå ind. Det hed en Victualieforretning. Og det, man kan se her, det er, at i 1962, der har vi Kiosk Puk, og den bygning, hvor cykelhandleren ligger, den er der sørme også. Og det mest utrolige, det er, at der, hvor butcheren altså fik bygget sin bæverding, den ligger der sørme også. Så det må jo være bygget allerede i 1962. Her er i hvert fald dokumentation for det. Så har vi her Købmand Mortensen på grænsen til Brøndby. Jeg er ikke i familie med Købmand Mortensen, men jeg kan huske, at deres datter gik i klasse med min ældste datter. Det kan jeg huske lige så tydeligt. Og der har ligget købmandsbutik i flere hundrede år, han har sagt der. Meget længe i hvert fald. Det har også været en smugkro, ja. Der har været mange gode rygter om, hvad det har været. Og så kan jeg lige sige, at der var rent faktisk en 4. købmand, har der været på Køgevejen. Og den lå på hjørnet af Køgevejen og Søvej. Lidt tilbagetrukken. Jeg mener, det hedder Odin Ejendomskontor eller sådan noget i dag. Ja. Men jeg kan i hvert fald huske min barndom, og der eksisterede den. Så er der nybyggeri på Bækkeskovvej med bank og Polles konditori. Og Polles konditori, jeg mener, at det var dem der sidenhen flyttede over på Vejlgårdsvej. Jeg ved det ikke, men noget i den retning. Det kan jeg ikke huske, men det er lige på hjørnet af Bækkeskovvej og Sandvejen. Lige skråt over for Højstrupvej. Og så er vi nede på Vejlgårdsvej i 1970. Og min sanden om ikke også, der var en købmand dernede. Nu kan jeg ikke lige huske, hvad han hedder, men det står, hvis jeg skal skifte billede. Men det, der er interessant, det er, at den købmandsbutik der, den kan jeg også huske, at jeg er kommet i. Og så den der hestevogn med noget på, der står Vandelsbæk Handels- og Håndværker og, hvad står der, Industriforening eller sådan noget lignende. Jeg har aldrig hørt om den før siden eller en. Men de havde åbenbart en tradition med at køre sådan en julehestevogn ned igennem lokalerne. Ja. Og jeg mener, at det var Polle, der flyttede derned i virkeligheden. Det var det ikke? Nå. Så var det nogen, der kom fra Albertslund. For der var noget med, at der kom nogen fra Albertslund og flyttede ned på Vejlgårdsvej. Hvad? Nå, okay. Her er et andet billede fra Vejlgårdsvej, også fra 1970. Og
Det vi kan se, det er Shell-tanken, hvor herre og fru Nielsen har regeret, og så har vi så købmanden her ved siden af. Og det hus, der er her, det var et oliefirma, der havde det mange år. Jeg startede med at sige, at der på Vejlegårdsvej var der en svinefarm. Og det var ligesom, hvad skal vi sige, beboelsen, der hørte til den svinefarm, der lå dernede bagved, hvor der nu er industriområdet stadigvæk. Og så har vi sørme en købmand mere i 1975 fra Vøre ved Vandensbæk Stationscenter. Og hvor var det sådan ligger? Den lå lige præcis der, hvor parkeringspladsen til Rådhuset er i dag. Lige nøjagtigt. Og der har rent faktisk været en købmand også i Vejlegårdsparken. Der var en ingeniørbygning i Vejlegårdsparken, som så siden flyttede derover, ikke? Men jeg har nogle gode minder fra det der favør, fordi de fejrede på et tidspunkt 12,5 års fødselsdag. Og så lovede de, at hvis man kunne komme med en vielsesattest på et kobberbryllup, så kunne man få udleveret sådan en stor, flot kobberpande. Og det var jeg så nede med vores vielsesattest og fik udleveret sådan en kobberpande med låg. Men vi brugte den aldrig nogensinde til at stege med eller noget. Men det stod på vores spisebord, når man løftede låg, så var der alle mulige sjove ting i tang dernede. Og her, der har vi så et billede fra 75 af den røde strandko, som formodentlig stammer helt tilbage fra 30'erne. Men altså, her der er i hvert fald et billede. Og her hedder den definitivt den røde strandko, det kan vi se på billedet. Og så er den gode gamle Tuborgmand, der står der og tørrer sveden af. Så skal vi lige kigge lidt på et par busser. Og her har vi så Holger Larsens 3. rutebil, og det var dengang, hvor den kørte mellem Vandensbæk Landsby og så ind til Hvidovre. Jeg ved ikke, hvor den holdt, for jeg har aldrig været med den. Hvad var? Det gjorde vi tit i min familie. Vi tog dagens varehus. Okay. Hvad hedder det? Men det, der var sjovt, det var, at den oprindelige forbindelse fra Vandensbæk og til nogle steder hen, det var op fra Vandensbæk og ind til Hvidovre. Og jamen, den kom først efter 34. Ja, men altså efter 1934, da den nye Køgevej blev bygget, så kom der noget busforbindelse også der. Og her har vi et eksempel på Køgevejen i 1960 med dobbeltdækkerbusserne fra England. Der var mange sjove busser. Jeg husker med Rejsel som barn. Der var det sådan, at der havde man nogle busser med nogle bivogne. Og den hang så der bagved, og den slingrede sådan afsted. Og det værste af det hele, det var, at vi skolebørn, at børn var jo i vejen dengang, så vi blev låst op i bivognen. Og i bivognen, der måtte man også ryge. Så sad de der og røg cigarer. Så jeg kæmpede med køresyge hver eneste gang, jeg skulle med den skide bus. Og hvad gjorde resultatet? Resultatet var, at jeg valgte at cykle fra Vandensbæk Strand og ind til Rådmandsgade skole på Nørrebro. 15 km hver vej. Hellere det, end at sidde i den skide bus. Og så var der også en bus, der hed Den Lange. Kæmpe stor, lang bus. Røde Orm, ja, det er rigtigt. Og så var der dobbeltdækkerbusserne. Det var spændende. Det var sådan, at når man kørte fra Toftegårds Plads og så ud af det første stykke på Køgevejen, der var der en masse store vejtræer. Og så når vi kørte igennem der, så var det slask, slask, slask. Så det var før man dukker hovedet. Så er vi nede i Vandensbæk, eller så er vi i Vandensbæk Landsby. Den her fine bygning her, bygget nummer 27. Det var Vandensbæks tidligere kommunalbestyrelsesbygning samt bibliotek fra 1964, fordi på et tidspunkt så blev administrationen i Vandensbæk, den blev for stor, så man kunne ikke være i den bygning. Og så blev der bibliotek. Og jeg kan huske, at jeg har været på det bibliotek op på første sal. Så sidenhen, da kommunen blev udbygget, så byggede man søren med et bibliotek op i Nordmarken. Mig bekendt er det ikke bibliotek mere, men nu er det forsamlingshus. Altså sundhedshus. Er det ikke forsamlingshus? Kan man ikke holde møder deroppe?
Hvad? Jeg havde ellers tænkt mig at tage op og holde foredrag deroppe, men det kan nok ikke nytte noget. Så skal jeg have mit sygesikringskort med i hvert fald. Og så hernede i stranden, der måtte vi så nøjes med den der i første omgang, indtil centret blev bygget. Og det er lidt sjovt at tænke på, fordi lige der til højre, det er faktisk trappen op til jernbanen. Og lidt interessant, der havde vi bogkupéen. Så har vi en gammel kending, Hans Sørensen. Han stod foran slægtens gamle hus i 1968. Det er sjovt, det billede har jeg sakset fra Vandensbæk-bogen, Den Grønne. Og der står, at han står foran slagterens gamle hus. Og det er altså ikke rigtigt. Det er slægtens gamle hus. Og jeg blev inspireret af det der med slægtens gamle hus, at jeg prøvede at køre tilbage igennem kirkebøger og det hele, og fandt ud af, at det var rigtigt, at det var slægtens gamle hus. Slægten har rent faktisk boet i det hus siden 1801. Og det mest interessante af det hele, det var, da jeg kom tilbage dertil, så tænkte jeg, hvad pokker, de navne, dem kender jeg da. Det var mine egne tip-oldeforældre. Så jeg morer mig meget, når jeg mødes med hans barnebarn oppe på, Korsagård, fordi vi er jo fætter og kusiner, mig og Margit. Det morer vi os meget over. Så vi har helt tilbage i 1801 har vi fælles tip-oldeforældre. Og her et herligt billede. Der har været lidt diskussion om, hvornår den borgmesterkæde kom til. Men vi har altså inde, prøv at se, der står til arkiv.dk dernede til venstre. Så lad mig lige sige, at det her, det skulle være autentisk, at det er kommunalbestyrelsen 1966, og at Poul Hansen på det tidspunkt, omkring 1. april, der har Vandensbæk fået Gentofte-status, og hvorefter, at det hedder ikke sognerådsformand, men det hedder borgmester. Det er ikke korrekt. Nej. Lige i øjeblikket sidder jeg og arbejder med Trap Danmark, som er ved at opdatere. Ja. Så skriver man, at Poul Hansen han blev borgmester i 1970, og det er heller ikke rigtigt. Nej. Det blev han i 1967. Aha. Og det er april 67. Og hvis man tager den film, som Poul Hansen fik optaget der i 70'erne, så står der, at det er sagt, at man fik den Gentofte-status i april 1967, og det var der, han blev borgmester. Og han havde været sognerådsformand fra 1962. Ja, det er korrekt. Det er 67. Ja, men det er nemlig lidt sjovt, det der med årstallene, fordi at indimellem, så når der er nogle årstal, så bliver man nødt til at prøve at krydstrække alt muligt. Og jeg har prøvet at krydstrække, og jeg har været inde og læse, og jeg har gjort dit, og jeg har gjort dat, og jeg har læst i Vandensbæk-bogen, og til sidst så måtte jeg opgive til, nå, det er nok rigtigt, hvad der står inde på arkiv.dk. Så lad os lige dvæle et øjeblik ved arkiv.dk. Tidligere, der var Vandensbæk Lokalhistorisk Forening. Vi var med på noget, der hed Danske Billeder. Og Vandensbæk er en lille kommune, men inde på Danske Billeder er vi en stormagt. Vi har over 1.300 gamle billeder arkiveret og lagt derinde. Så går de hen og nedlægger det her Danske Billeder, og nu er det ført over i noget, der hedder arkiv.dk. Og det vil sige, at man kan altså gå ind i arkiv.dk, og der kan man finde vores billeder. Man kan skrive Vandensbæk op for oven, og så kan man lave et eller andet søgning dernede. Og Hans, jeg er så træt af den søgning. For ved du hvad, det er noget lort. Det virker ikke godt. Så er det sagt. Ja. Nå, men sådan er det. Men det betyder, at hele den der billedmateriale på 1300 billeder er flyttet derover i stedet for. Men interessant er det, så hvis I ikke har andet at lave en aften, så prøv at gå ind på arkiv.dk og prøv en gang at skrive Vandensbæk op for oven. Så fortæller de, at der er 1380 billeder eller sådan noget lignende, så kan man ellers gå i gang med at bladre fra en ende af. Nå, men bortset fra det, her er så, nu har jeg skrevet kommunalbestyrelse med flere, fordi at kommunalbestyrelsen var faktisk kun på 7, og der er 9 på billedet. Og hvad er nu det for noget snask? Jeg kan ikke forklare det. Jeg kender kun navnene på de 8, og jeg ved ikke engang, hvem de er. Men
Poul Hansen der kan jeg da genkende. Og den gamle Hans Sørensen kan jeg også genkende. Og Kurt Hågerup kan jeg også genkende. Og Else Friis Mikkelsen kan jeg også genkende. Og så ham, der står der, det var hele administrationen, kontorchef. Hvad hedder han? Herluf. Ja, det er rigtigt. Og så er der nogle flere. Ja, men nu skal I se, jeg har skrevet navnene for neden. Kan I se, der står navnene nede. Hans Sørensen, Egon Fredberg var der en, der hed. Kurt Hågerup, Bent Madsen og Paul Jensen og Herluf Petersen. Og så er der en 9., som jeg ikke aner, hvem er. Og hvorfor vedkommende er der, fordi ifølge Den Grønne var der kun 7 i kommunalbestyrelsen det år. Det har været sekretæren. Hvorfor? Det har været sekretæren, ham der i dag er kommunaldirektør, har været med. Ja, altså ham der var forgængeren til det var ham der, Herluf Petersen. Du siger ham der er direktør, kommunaldirektør. Gud ved, om ikke Herluf Petersen var vores første kommunaldirektør i virkeligheden. Ja. Ja. Så han var med fra dengang, hvor han var alene om det hele. Så har vi et fantastisk billede her fra 1970. Vandensbæk Rådhus, som lå dernede fra 1966 på Lundbækvej. Det er jo lidt sjovt, fordi at Poul Hansen han havde jo en strategi. Vi skulle først have boliger, så skulle vi have skoler, og så videre. Og så kunne vi begynde at tænke på et nyt rådhus. Så alt det der nede på Lundbækvej, det var altså noget midlertidigt, det vidste man jo. Men altså, man ville vente med at bygge rådhus og alt sådan noget, til man har fået ordnet alt det andet. Det var da en pæn tanke. Her har vi et lille sjov intermezzo. Det er byrådsmøde i Det Fri på Lundbækvej i 1971. Jeg ved ikke, om de er der stadigvæk, de sten, men der var et stort, flot metal byvåben, når man kom ind. Det var i venstre side af Lundbækvej, og så var der de der sten, som skulle efterligne de gamle sten, man havde i de gamle landsbyer med bystævnet. Og her sidder Poul Hansen altså og trutter i hornet. Jeg ved ikke, det er det horn, som der er nede ved vores udstilling hernede. Det gamle byhorn, som er dateret helt tilbage i 1784. Jeg tror nu ikke, at der er nogen, der dengang truttede i hornet. Men hornet var et statussymbol, et værdighedssymbol, ligesom man bruger en dirigentklokke i dag. Ding, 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 ding. Spændende. Spændende. Kommunalreform i 1973. Stor røre i Annedammen. Albertslund, de så sig lun på hele Nordmarken. Den ville de da gerne have. Og Brøndby, de ville da for øvrigt gerne bede om resten. God fornøjelse. Det var tanken. Og så, ja, der var desperation i Vandensbæk. Det ville vi sgu ikke finde os i. Vi ville ikke. Og Poul Hansen, ja, han var jo en aktiv mand. Så han foranstaltede stort oprør med, plakater over hele kommunen. Og så den 3. april 1973, så blev der folkeafstemning for eller imod en opsplitning af Vandensbæk Kommune. Jeg kan ikke huske tallet lige nøjagtigt, men det var noget i retning af, at 90% stemte, og 90% sagde nej. Og det betød, at Vandensbæk Kommune, den lille snollede Vestegns Kommune, som den eneste kommune i landet, slap for at blive sammenlagt med nogle andre. At vi så sidenhen er kommet ind i det, der hedder forpligtende samarbejde med Ishøj, det er så helt fint. Fordi Vandensbæk og Ishøj, det er mere magelige partner med ikke så kæmpestor en forskel, som hvis vi var blevet indlemmet i Albertslund eller i Brøndby. Så vi er småforlovet med Ishøj. Hurra for det, når det endelig skal være. Er der nogen, der kan genkende det her? Ja, det er en mark. Det er Vandensbæk Nordmark i 1959. Og det man kan se her, det er Vridsløse lille statsfængsel.
Det her, det var Nordmarken i en nøddeskal. Se, så kommer det i gang i Nordmarken. I 1966, der går man i gang med at bygge. Og det første, man bygger det op, det er Nordmarks Have. I 1966-67. Her har vi et billede af Nordmarks Have 10 år senere. Er det ikke utroligt? Det vi kan se her, lige i forgrunden, det er jo så Albertslund Kommune. Og vi har så Vejlegårdsvej her, og så har vi Nordmarks Have. Og prøv en gang at se, hvad der er sket i løbet af 10 år. Det er utroligt. Fra bar mark og så til det der. Så har vi et andet billede her. Det er, den sydøstlige del af Nordmarken. Med den lille sø, det man kalder Vandensbæk Havn. Eller hvad man kalder det? Hvorfor? Ja, Nordhavn, ja. Men det er sjovt, det der sølle lille vandhul, det er jo nærmest blevet, ikke berygtet, men berømt, fordi der er nogle, hobbybådebyggere, som sejler med både der, og der overholder man Danmarksmesterskaber, Europamesterskaber og alt muligt, så det er virkelig blevet til noget. Men læg mærke til en ting her. Det der er Vandensbæk Torvvej, den siger stop, der ved Vandensbækvej. Så kommer den ikke længere. Ja. Jeg har modsat, kan du lige se resten af Torvvej, den gamle Torvvej. Den kan du lige se. Ja. På et stykke billede tilbage. Kan vi se en bid af den? Ja, den grønne, eller den hvide plet, der ligger foran søen. Ja. Det er resterne af Torvvej. Ja, du har ret. Helt ret. Ja. Ja. Det er den der, strimmel der. Ja. Og det passer også. Den går lige tværs igennem, herop til rundkørslen. Hvis du bliver lige der med lyset, på de lyse tag, den der, Ja. der i de lyse, lidt længere ned. Ja. Der flyttede vi ind i 1970, og der sad vi på kigge over på kirken. Ja vel. Der var god græsrød eller græsbi, over til en Torvvej, og så kunne vi gå videre derfra. Ja. Tiderne har forandret sig. Altså, tidligere, når man kørte Vejlegårdsvej, så kunne man jo også kigge ind til landsbyen. Og man kunne se det hele tydeligt. Og man kunne kigge den anden vej, så kunne man se helt over til Tranegilde. Det hele er lukket ind i træer i dag. Nu vil jeg lige sige, at jeg er jo lidt ked af det, men jeg var nødt til at begrænse at sige, at jeg vil ikke gå længere end 77-78. For vi har jo selvfølgelig adskillige flere billeder op fra Nordmarken, men de er alle sammen taget i 2005. Og så langt vil jeg ikke springe. Og jeg har det lidt det samme nede ved stranden. Jeg har måttet rationalisere og sige hertil og ikke længere. Helt ærligt, jeg har måttet vælge blandt 600 billeder, og jeg udvalgte 130, fordi jeg skulle holde mig inden for 1940 og så til 75. Og så lå jeg med 30 billeder, og jeg har måttet med hård hånd rationalisere 30 billeder ud, som jeg egentlig gerne ville have haft med, men jeg kan ikke nå det, og jeg kender mig selv, når først jeg kommer i gang. Jeg kan jo godt finde på at snakke længe. Og så går det jo slet ikke. Jeg har sat mål, jeg måtte ikke komme over 100 billeder, for det kan jeg lige nøjagtigt klare på den tid, vi har til rådighed. Og her har vi så et andet billede, også fra 77. Og det vi kan se her i forgrunden, det er selvfølgelig skolen. Og så har vi alle vejen dernede af. Og igen søen heroppe. Og her har vi så Gammel Torvvej. Dik. Ja. Altså jeg tænker på nu, at alt det, der ligger over mod Vandensbæksøen og sådan noget, de billeder, vi har der, der er vi helt oppe omkring år 2000-2005. Vi har nogle frækfulde billeder af det, men det er bare så meget senere, så sorry, jeg bliver bare nødt til at sige, at vi stopper her. Så er vi nede i syd igen, og det her, det er så Vejlegårdsparken. Og det er taget fra den side, hvor Vandensbæk Torvvej ligger i dag. Og det, der er interessant, det er, at det er det første af de høje bygninger, som ligger på Gammelgårds Allé herovre i venstre side. Og
børneinstitutionen, som man er i gang med at bygge også. Og det er så i 69. Så har vi et luftfoto her fra 1970, hvor Vejlegårdsparken er færdig. Og det vi kan se, der er interessant, det er, at her ligger kraftvarmeværket, og det er det, der hedder Krageøen, hvor der også var nogle kolonihaver på et tidspunkt. Så kan vi se, at her, der er der ved at blive lavet klar til en motorvej, og vi kan se, at her er der ved at være klar til en jernbane, og så har vi Vejlegårdsparken færdig, og det kan vi se, det er interessant, der ligger her. Det er der, hvor Nødeboparken ligger i dag. Og prøv at se det der lille knold, der er der. Det var den, der hed Nødebo. Og det er der, hvor der ligger en børnehave i dag. Lige på grænsen ind til Brøndby. Det er jo imponerende. Og det... Nu var den der igen. Og det vi kan se der i venstre side, det er formodentlig Toftemosegård. Der, hvor golfbanen holder til i dag. Men jeg synes, det er fantastisk at se alle de bare pletter der. Nej. Og så vil jeg lige sige, at så kom der jo også noget interessant her. Og det var også før der blev bygget rådhus, så vidt jeg husker. Det var det her. Det var Poul Hansen, der i december 1978 i snestorm, eller i hvert fald i snevejr, indvidede spejderhytterne, de 4 spejderhytter, som var beregnet til spejderne, de 4 spejdergrupper. Vi havde noget, der hed Kiowa, vi havde Egholm, vi havde Pilehave, og så havde vi Strandboerne. Og de fik hver deres hus bygget i gasbeton. Og det var vi jo utrolig glade for dengang. Jeg var selv med, hvad var det hed, Hanne, det jeg var. Gruppestyrelsesformand, det var civil ledelse af spejdergruppen. Det var utrolig spændende at få lov til at flytte ind, i stedet for nede i kælderen på Egholmskolen. Så det var fine ting. Og jeg mener, at det her, det er Kiowas hytte. Det er godt, Hanne. Jeg tænkte, så vidt jeg husker, så er det dig, der har leveret billederne. Okay. Så skal vi lige have et billede af de store spejdere, som de hed. Det er ikke de små, det er de store. Jeg ser... dem, der er med på det billede, har en ledermæssig status eller en assistentstatus. Ja, men dem, dem inde i midten der, Hanne, er det ikke seniorer? De var assistenter. Nå, de var assistenter? Nå, okay. Ja. Men det er jo skægt at se sådan et billede der fra 1977. Prøv at se Højsterparken i 1965. Hvordan den der Renault 4 CV er kommet derind, der havde jeg ingen anelse om. Men sådan en Renault 4 CV, det var jo et spændende lille køretøj. Her i tirsdags i sidste uge, der var jeg til 3 års service med min bil hos Peugeot i Tostrup. Og deroppe på første salen, der står sådan en lille Renault 4 CV. Og jeg er lige ved at få tårer i øjnene, når jeg ser den på, fordi at i min ungdom, da jeg var 15 år gammel, der lejede vi sådan en bil, 3 voksne og en teenager. Og foran i den, der var plads til et sammenklappeligt campingbord og 4 sammenklappelige stole af de her små. Og bag ved sædet på bagsædet, der var plads til en lille smule bagage i form af tandbørster og toilettaske. Og op på taget, der havde vi plads til 2 store kufferter. Og så drønede vi rundt i Jylland, og sågar over til Norge, og drønede op igennem Norge og ned igennem Sverige. Ja, det var imponerende. Men det gik fint. Men kors, hvor er den lille, når man står og kigger på den i dag. Og så har vi så et billede her fra 1977, et luftfoto af Højsterparken, som er færdig. Og det, der er interessant at se, at det er, her har vi så den der favørkøbmand, hvor der er parkeringsplads til rådhuset i dag. Og vi kan se, at nu er der en jernbane og en station, og her der er der gang i at bygge Nødeboparken. Er det ikke pudsigt?
Så er der ellers bare lige nogle få huse, og så er der ellers, og der er ikke noget motorvej eller noget som helst endnu. Og så har vi altså Højsterparken her, og det vi kan se her, det er, at her cirka, der har vi Frydendalsvej, her, der har vi Kokkedalsvej, og så har vi Selsevej hernede bagved, og herover der har vi Højstrupvej. Og jeg synes jo, det er et pragtfuldt billede, fordi at det var mit selvbyggerhus med det flade tag. Det blev bygget i 69-70. Dengang var det moderne bygget med fladt tag. Det var det ikke 20 år senere, fordi der var man evigt nervøs, når det regnede for meget. Så fik jeg det skråtag på. Det hus, den røde villa, der ligger oppe på Højsterparken, det er det eneste af alt det, der er på billedet, som stadigvæk ser sådan ud. Er det der, du mener? Ja. Nå, okay, ja. Det ser fuldstændig sådan ud i dag. Ja. Men lægge mærke til, hvis vi ser for eksempel her på Kokkedalsvej, så er det altså villaer. Og sommerhus, og jeg er lige ved at tro, det er også sommerhus, og herover sommerhus. Det er simpelthen blandet med sommerhuse og helårshuse, stadigvæk i 1977. Og sådan var det også nede ved stranden, på Sandvejen og alle de andre veje dernede. Blanding af både det ene og det andet. Og her har vi så Nødeboparken i 1977. Ja, det er jo ikke noget nyt. Altså, når man har en god vej, så kommer der trafik. Og når der bliver for meget trafik, så har fanden skabt det, og så må vi gøre noget ved det. Og så ændrer vi en 4-sporet kørevej til 2-sporet og laver alle mulige chikaner. Og så har vi her en strid mellem Ishøj og Vallensbæk. Ishøj, de lavede en stor, fin, bred vej frem til broen over Store Vejlå, og så mente de jo, at Vallensbæk skulle tage sig sammen og få fornyet broen over Store Vejlå, og så havde man jo en pragtfuld gennemkørsel af Bækkeskovvej op til Ringvejen. Det ville Poul Hansen ikke være med til, og de skændtes, og de bragede og alt muligt andet. Og det endte med, at han lavede en demonstration. Han lukkede Bækkeskovvej lige foran åen. Det der, hvor der er chikaner den dag i dag. Stor ballade, men han slap godt fra det. Og så kommer vi igen her. Hvornår var året? Jeg har krydstjekket, og jeg har gjort dit, og jeg har gjort dat. Så derfor har jeg været venlig at skrive cirka 1974. Jeg har det lidt dårligt, fordi at nogen mener, at det er der, og sådan er det også refereret inde i inde i arkiv.dk. Jeg har lige her i weekenden i skrabsbøgerne, som vi har oppe på gården. Ja. Og der står i aviserne, det var omkring juni-september 74. Nå, så er det ikke helt galt. Nej, årsagen til at blive i tvivl, det var, at i Vallensbæk-bogen, der er der et billede af trafikken over Vejleåbroen i 1975. Så tænker jeg på pokker, så der kiver det med det andet. Det er jeg glad for at høre. Hurra! Så var der også her, efter der var blevet åbnet en station op i Vallensbæk, så var Højstrupvej jo en vidunderlig gennemkørselsvej over Sandvejen og Højstrupvej op til stationen. Og det blev så også en pest, hvorefter den blev lukket cirka i 1974. Og der er jo nogle enkelte personer, vi kan genkende der. Jeg skal undlade at sige, hvem det er. Hvad var? Nej, I ved det godt selv. Nå, men så har vi så her, den 1. oktober 1972, der hejste de flag i Vallensbæk. Og det var jeg jo glad for, fordi det var 7 års fødselsdag for min ældste datter. Men jeg tror nu ikke, det var derfor, man gjorde det. Her, der har vi årsagen. Det var Margrethe, der kom anstigende med S-toget, og det var den officielle åbning af S-togslinjen til Vallensbæk. Og samtidig så blev Vallensbæk stationsforplads, det var så også endestation for busserne og parkeringspladser til pendlere, og hvad man nu havde forestillet sig. Ja, der var mange mennesker. Var der ikke noget, man kunne køre gratis med tog den dag? Ja, jeg mener, at vi var ude og prøve at køre med futtog. Ja, nej, undskyld, S-tog.
Nå, men hun ville jo ikke med S-toget hjem, så hun tog krone 1 på vejen hjem. Og det har vi så et billede af her. Det er jo et meget glad for. Det her, det er også nogle af mine billeder, jeg selv har taget. De er jo Hans. Vi har aldrig fået dem lagt ind. De ligger i en æske oppe på vores lager deroppe, hvor der er en fin lille æske med gamle dias, hvor der står, at dem har jeg doneret til Lokalhistorisk. Også det med købmanden dernede, og det nede fra stranden. Det var min debut med min Footlander dengang. Nå. Og her har vi så busholdepladsen. Og det, jeg synes, vi skal se, hvis vi lige bladrer lidt baglæns. Prøv at se. Vi kan kigge direkte over til Højsterparken. Der er ikke noget rådhus endnu. Nå, undskyld, Vejlgårdsparken, ja. Der er ikke noget rådhus endnu. Det kommer først sidenhen. Hvad var? Hvad skete der med kunstværket? Med hvad? Kunstværket? Så det er et stort mysterium. Er det ikke rigtigt, Ingolf? Der er ingen, der ved det? Vallensbæk Kommune lånte det og fik lov til at udstille det. Så ville han jo gerne sælge det. Men Poul Hansen ville ikke købe det. Og det fik lov at stå nogle år. Og han havde fået besked på det her kun. Han kunne bare fjerne det, hvis det. Men det var ikke så nemt at fjerne. Ej, det var der kun 20 tons. Og så fik han altså fjernet det på den anden side. Og jeg mener, det er destrueret. Nå. Jeg prøvede at finde ud af, hvad der blev af det. Vi ved det ikke. Nej. Vi tror, det er ødelagt. Men det blev i hvert fald fjernet, og det var støbt i, det var altså cement eller sådan. Ja. Men altså, kommunen ville ikke købe det. Nej. Men det stod jo i flere år. Spændende. Se, så er vi ved at være ved vejs ende. Og som jeg sagde, oprindeligt så hed foredrag fra 1940 til 75. Og her har vi så Vallensbæk Kommune i 75. Altså, i mellemtiden så er sognerådsformanden, han er blevet til borgmester. Sognerådet på 5 medlemmer, det er blevet til en kommunalbestyrelse på 15 medlemmer. Antal indbyggere på det tidspunkt 9.904. Og kommunens budget på 50,1 millioner i 75. Så kan jeg ikke lade være med lige at fremskrive det og sige, Vallensbæk Kommune i år 2018. Kommunalbestyrelsen er stadigvæk 15 medlemmer. Antal indbyggere 16.671, og det er det sidste tal her fra 1. november i år. Det er lige nøjagtigt 15.995 flere indbyggere, end der var i 1940. Det må man sige, det er jo lidt af en udvikling. Og også her budgettet, det er steget til 1,2 milliarder. Så har vi Vallensbæk Lokalhistorisk Forening. Husk det nu. Desværre hjemmesiden, den fungerer ikke i øjeblikket. Den er under renovering, hedder det. Ja, men du kan ikke bruge den til noget. Nej, desværre. Det er noget med et system, der hedder Joomla, der ikke virker. Nu skal du over på noget andet. Det har Hans tjek på, ikke mig. Så er det tak for i dag. (10 minutter i 9). Jeg holdt tiden. Fantastisk.